1. Korinther 1, vers 26. Tænk bare på, hvor få af jer, kære brødre, der var vise i dette ords almindelige forstand, dengang I blev kaldet til at følge Jesus. Kun få af jer havde indflydelse eller kom fra fine familier. Nej, Gud har valgt at bruge dem, der ikke er noget særligt i denne verdens øjne, for at lukke munden på alle de kloge, der mener, at de er noget. Gud har udvalgt dem, man ellers ikke lægger mærke til, de, der ikke regnes for noget. Og han har overset dem, der tror, at de er noget. Mennesker skal ikke kunne prale over for Gud. Det er Gud alene, som har givet jer livet i Kristus Jesus. Han, som er blevet vores visdom og vores retfærdighed, så vi nu har adgang til Gud. Han har gjort os rene og hellige og frie. Og som skriften siger, hvis nogen vil rose sig, så lad ham rose sig af det, som Herren har gjort. Vi kan prøve at se os lidt rundt omkring her. Og nu kender jeg ikke absolut alle, men jeg har sådan lidt en fornemmelse af, at de fleste herinde, de kender Jesus. At vi sådan får sådan nogle nikker, dem jeg ikke lige har set så ofte før. Og det er jo en fantastisk ting. Og hvis nu vi skal se os lidt omkring, og vi skal se lidt på os selv, så jeg skal ikke dømme nogen, men jeg ved ikke, hvor fin familie I kommer fra. Eller hvor stor en uddannelse I for eksempel har. Eller hvad der gjorde, at I nu er kaldet og er kommet til den her erkendelse af, at Jesus han er vores frelser og vores herre. Det er ikke det, der bestemmer det. Faktisk så, hvis man spoler lidt tilbage, længere tilbage end det, jeg læste fra her i kapitel 1, så står der i vers 21, at det er os, som der er enfoldige nok til at tro på evangeliets enkelhed, der får lov til at gå ind i de her ting her. Og enfoldig, sådan som jeg forstår det i sin praktiske betydning, så kan det være noget med, at man ikke er den hurtigste knallert på havnen, for eksempel. Eller at nogen siger bare sådan almindelighed, at man kan være sådan en anelse bagefter, eller ikke bagt færdig, eller hvad du vil. Men det siger noget om, at Gud han bruger det, som i menneskers øjne ikke er noget, at gøre noget fantastisk med det. Og det enkle budskab her, det er, hvad kan man sige, evangelisk forkyndelse. Og det står så lidt senere her i vers 23 her, at det er en korsfæstet Jesus. Og Hollywood, de har fundet ud af, at lige nøjagtigt den her idé med, at der er nogen, der offrer sit liv totalt for, hvad kan man sige, en sag, det er der penge i. Og det er et koncept, som holder som bestseller stort set uanset hvad. Og nu er jeg ikke ekspert i nordisk mytologi eller noget, men jeg har også set filmen om Thor, i hvert fald etteren. Og der præsterer han også det her med ligesom at give sit liv for ligesom at kunne få den her, lad os sige, gudestatus igen. Men der er kun én sand Gud. Og overskriften til det her afsnit, som vi læser, den lyder sådan her: Kristus er Guds kraft og Guds visdom. Altså ikke min overskrift, men i min bibel, så er der sådan en forafsnit her. Og lige en vigtig bemærkning her, det er, at hverken Gud eller jeg, eller jeg tror heller ikke Paulus, er imod uddannelse. Eller at man tillægger sig viden og får sat noget herind. Vi har fået øverste etage for at putte møbler ind. Ikke for, at det skal stå tomt som pulterum eller noget som helst, og så når vi er halvvejs gennem livet, så håber på, at der findes skjulte skatte deroppe. Det sker ikke så ofte. Jeg tror faktisk, det sker sjældnere, end når man vinder i lotto. Man har måske hørt om det, det ved jeg ikke. Men jeg kan ikke give nogen dato for på det tidspunkt, hvor jeg besluttede at komme til at følge Jesus. Jeg er opvokset i et kristent hjem, og mine forældre de kom i Indre Mission, og vi oplevede det sådan, hvad kan man sige, som en daglig ting, at vi bad, og at vi sådan lagde tingene over til Gud. Jeg kom i børneklub og børnekirke, og vi hørte nogle fantastiske bibelhistorier, og der er ingen tvivl om, at dengang, der er ikke bare kimen, men det er også der, jeg har taget beslutning om at følge Jesus dengang. Og da jeg begyndte at kunne læse, så blev jeg bare forelsket i, og begyndte at læse i børnebibelen. Mine forældre, de havde en version med nogle flotte billeder i og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, hvor den blev af. Jeg ved ikke, at min mor havde en mistanke om, at den måske
Jeg ved ikke, om hun synes, at hun var bange for, at det måske ikke var sådan helt bibeltro, eller hvad det er, men jeg fik det plovet igennem. Jeg håber ikke, at jeg har taget for meget skade. Men jeg oplevede at blive opmuntret af Guds ord, og de her bibelhistorier osv. Og når jeg kom over til min mor og morfar, så havde de sådan et 10-binds ting med lydbøger til, og jeg gjorde alt for at få lov til at lytte til de her historier her, samtidig med, at jeg fulgte med i min bibel. Og på den måde, så er der jo kommet nogle ting ind. Og som dreng, så havde jeg så også det privilegie, han har sagt, at lide af mareridt. Og jeg fandt så ud af på et tidspunkt, hvor jeg fik fat på en bibellæseplan, som var udgivet af det danske bibelselskab, at det kunne hjælpe mig. Så jeg havde det faktisk sådan, at jeg turde ikke lægge mig til at sove, før at jeg havde taget et stykke i Guds ord. Ja, det kunne næsten virke helt religiøst, men det var en stor hjælp for mig. Og dengang der havde jeg så den gamle oversættelse, og under hver vers, der er der så de her små henvisninger. Og hvis der var et eller andet, som vagt min interesse eller et eller andet, så kunne jeg jo så slå de her henvisninger op, og så kom jeg på en fantastisk rejse rundt i Guds ord. Jeg har ikke sådan på den måde forlæst det hele fra den ene ende til den anden, men jeg har fået en del bid og hister her. Noget har jeg læst fra en ende til den anden, men det er også ligegyldigt. I mit hjem har vi også brugt mandakorn. Og jeg ved, at for nogens vedkommende, så er det jo nærmest en dødssynd, ikke? Fordi at man hører om de her eksempler, hvor folk de har taget den mandakorn, der står om Thomas, ikke kendt af hængelse, og trækker et nyt, og så står der, gør lige så. Hvis ikke man kan gennemskue den, så tror jeg måske, det er en god idé at lade mandakorn ligge. Eller det hele taget, det der med, at man slår op og sætter fingeren ind og sådan noget. Men vi har oplevet både i vores ægteskab og så videre, stor velsignelse ved at bruge Guds ord på den måde. Jeg ved, Lisbeth og mig, vi for en del år siden, jeg ved faktisk ikke, i hvilken forbindelse, vi havde en periode over 10 dage, 14 dage måske, hvor vi hver dag trak et mandakorn. Vi simpelthen havde en oplevelse af, hvordan Gud han lagde en lige tråd ned igennem de her ord, som vi havde trukket her. Så jeg har haft en god og en sund og en solid opvækst, og som giver mig alle, hvad kan man sige, fordele og fortrin for det at blive en god kristen. Og nogen vil jo måske udefra sige, at det har han måske også lidt ret i. Men i dag vil I nok blive lidt overrasket. Jeg kan ikke huske. Og jeg kan så huske på et tidspunkt, hvor mine forældre de bliver døbt med Helligånden. Det går ud over resten af familien også, hvilket vi er glade for. Nogle de kalder det en åndelig fornyelse, og jeg ved, at det er vigtigt at lige få det med, for at ikke at man skal blive alt for forstyrret i de her begreber omkring dåb osv. Men jeg har en oplevelse af, hvordan at de her historier og beretninger fra Bibelen af, som jeg har læst som dreng, hvordan at de på en anden måde bliver levende for mig. Fordi nu kan jeg lige pludselig selv gå ind og være hovedperson i de her ting. Vi bruger rigtig meget tid på at bede for mennesker, der er syge. Vi bærer for omstændigheder. Hvis der er noget galt med en ting, så lægger vi også over til Gud. Hvis det er husdyr og hvad som helst. Vi har oplevet rigtig mange bønnesvar, men vi har også oplevet det her med, at vi måske ikke får det her gennembrud, som vi håber på. Jeg ved ikke, om man kan sige det er løjet, vi har, men sådan er det. Men vi oplevede de her ting. Jeg oplevede det her med, at Guds kom ind, Guds hånd kom ind, og der kom kraft over de her ting her. Og intet af det, som vi kan komme i tanke om, kunne vi ligesom undslippe. Sådan fra 0. til 7. klasse, der oplever jeg sådan en eller anden grad af mobning. Og det giver mig så også igen en eller anden form for mindre værd. Og det er ikke så rar en ting. Jeg vil sige, at min tid på efterskole, det har været med til at redde mig på rigtig mange måder. Jeg kom på en efterskole, som ligger ude imellem Varde og Ordrup Lunde. Frostrup Have Efterskole, og det er Indermission og K5K, der er været der. Og jeg kom til at være sammen med nogle fantastiske kammerater og venner. Og
Gud har helt sikkert lagt dem på min vej, for at jeg skulle få lov til at opleve en ny kurs af det her, og have gode venner, som ikke nødvendigvis falder ind i ryggen, når det lige passer ind og så videre. Men i hvert fald, så jeg fik noget bagage med, som hedder en portion mindre værd. Hvor man kan ligesom have den her oplevelse af, at man måske ikke lige er god nok til alt det hele. Og på et andet tidspunkt i en 4-5. klasse, så falder jeg over ved en nabo, som jeg kom ved meget en ungkald, og jeg fik lov til at lave alle mulige ting, rydde gamle motorcykler og majtasker og sådan noget. Det var lige noget for sådan en gut som mig at køre traktor og alt sådan noget. Han fik ære til, hvad kan man sige, gamle aviser og blade med hjem for at putte dem i hans brændeovn og brænde op. Og en gang imellem så det mit job at fylde bagagerummet fra aftens høst, før han har sagt, og bære det ind. Og der faldt jeg over et pornoblad. Og på en eller anden måde så vagte det her min interesse. Og jeg fandt et godt sted til det i et, under et grantræ i et hegn. Og jeg blev desværre en, hvad kan man sige, jeg besøgte det træ tit. Ikke for træets skyld, men for bladets skyld. Og fandt ud af det her med at tilfredse sig selv og onani af de her ting her. Der var lidt mere bagage mere at få med her. I 7. klasse, så er jeg over at lege med en kammerat, og vi bliver inviteret over til en pige fra parallelklassen. Og hjemme ved hende, der var det helt legalt at få en cigaret. Hun havde sin eget sådan dåse med tobak og papir og ting og sager, og hun kunne selv, hvad hedder sådan noget, rulle. Det er nemlig lige nok, det hedder. Og jeg er ellers kommet fra et hjem, hvor man ellers røg, og mine forældre stoppede så. Men jeg fik lov til på den eftermiddag der at smage 2 cigaretter. Og jeg blev så skæv, så jeg kunne ikke trække min cykel hjem det første stykke. Og jeg skal lige sige, at det her det var almindelig tobak. Selvom at jeg var udsat for det her, så blev jeg alligevel afhængig af skidtet. Så nu har man sådan 3 ting. Jeg ved godt, at der kan være mange flere ting. Men nu har jeg sådan lige taget nogle ting op af den pose, vi ikke åbner for som tit. Fordi det er ikke det, der præsenterer os som de her gode kristne her. Og alle 3 ting her, både mindre værd, onani og det her med at ryge, det bliver min følgesvende langt op i mit voksenliv. Hvorfor fortælle sådan noget som det her? Også når vi tænker ud for de her vers, vi læser her. Hvad siger du? Ja. Det er ikke for at skulle lægge op til et eller andet form for bekendelsesmøde. Det har jeg ikke rigtig lyst til. Jeg har ikke selv personligt oplevet nogen af slagsen, som har gjort det helt store godt for ret mange. Jeg tror på, at det måske har den rette tid og det rette sted. Og hvis der er nogen, der begynder at få sved i håndfladen her, så vil jeg gerne sige, at det er ikke det, som jeg har en oplevelse af, at det er det, vi skal gå efter i dag. Jeg siger det her, fordi jeg i alle de her år alligevel har fået lov til at opleve Guds forunderlige nåde og hans nærvær, selvom jeg var ind foran ham med en cigaret i munden, eller jeg havde mindre værd, eller selvom jeg lige har onaneret, for eksempel. Jeg ved godt, at det kan være sådan lidt tricky at sige den her slags ting her, men lad os tillade os at være en lille smule ærlige her omkring os selv og så videre, fordi det er sådan tingene er. Jeg tror, at det er noget, som alle på en eller anden måde slås imod. Jeg har faktisk hørt en prædikant på et tidspunkt, eller en leder, så sige, at han plejede gerne at spørge kommende ledere, om de blandt andet havde problemer omkring ting, der havde at gøre med det seksuelle. Og dem, som bare sagde blank nej, dem sagde han, du er løgner. Det er... Og det er lidt tilbøjeligt til at sige det samme. Men jeg havde den her oplevelse af, at selvom at jeg var i den her situation, så blev Guds arm ikke kortere. Og hvis hvis I vil slå det op, så står det i 4. Mosebog 11:23, og det er den gamle oversættelse, netop det her med Guds arm, om vidt den er for lang eller for kort.
Jeg har på et bekendelsesmøde, jeg ved godt, at jeg kalder det på den måde, det er ikke for at skal tale ned om den slags møde. Jeg ved, at der er nogen enkelte, der har oplevet en form for frihed i det, men jeg kender ikke så mange. Faktisk flere af det modsatte. Men jeg har været på et bekendelsesmøde, hvor jeg har bekendt den her ting her omkring onani. Og det hjalp mig også et stykke hen ad vejen, men jeg faldt lige igen. Lige nøjagtigt med den her ting her. Og en ting, det er, at man selv er klar over sin svaghed, og man falder i. Men en anden ting, det er, når en hel menighed, eller en hel gruppe mennesker også ved det, og man også falder i, så er tingene ikke længere så interessant. Også fordi, i hvert fald for mit vedkommende, så nogle gange skruer sådan sammen, hvis jeg har nogle ting, som ikke lige kører på skinner i mit liv, så har jeg nogle gange den her tanke om, de kan se det. De kan se det på mig. De kan nærmest se sådan en taleboble over, der står, her er problemet. For mit vedkommende, så blev det sådan her, at i, som der står i 1. Peter 3, der står det her med, at hvis vi ikke ærer og respekterer vores hustruer, som vi bør, så bliver det en hindring for vores bøn. Og jeg tror, at det her det gælder uanset, om vi er mænd eller kvinder. Men det her det blev en motivationsfaktor for mig. Jeg kan godt lide, når mine bønner bliver hørt. Fordi jeg har vigtige ting at bede om. Og jeg tror tit ofte, det kan være sådan, at på et tidspunkt, så oplever vi at komme over de her ting, som er en udfordring for os. Men når så vi falder i igen, så er vi rigtig på Herrens mark. Det er nogle gange som om, at vi glemmer den her noget, som Gud han viste os, dengang, at vi måske ikke lige havde styr på skidtet, eller omvendt. Og at vi kom der til at leve som sejrherre over vores svagheder. Faktum er bare, at når Gud så at sige, at vi skal arbejde på vores frelse hver en dag, så er det sandt. Og der gælder det også omkring de her ting her, at det er noget, som vi skal arbejde med. Jeg har smidt talløse af cigaretpakker i skraldespanden og ud af bilen på mit vindue i et flæng. Og jeg har vendt om og hentet dem igen, hvis jeg kunne finde dem. Jeg ved ikke, om jeg har været i skraldespanden og hentet dem også, men det skulle ikke undre mig. Det ville ikke ligne mig så dårligt, hvis det var tilfældet. Og igen og igen har jeg oplevet, hvordan jeg slåser med dem her. Men i år 2000, ikke fordi det nødvendigvis var 2000, der har Lisbeth og mig begge to en oplevelse af, at vi skal lægge de her cigaretter på hylden. For mig var det svært, men Lisbeth hun har disciplin som en stålstang, eller i hvert fald en ryggrad. Så for hende var det ikke så svært, men for mig der var det en del sværere. Jeg faldt lige et par gange sådan undervejs, men jeg købte ikke nogen flere cigaretter. Men for mig var det ikke på den måde, at det har fyldt mig med vintervejr, som for eksempel onanien gjorde. Eller at jeg følte mig som en stor synder, fordi jeg gjorde de her ting her. Men jeg havde en oplevelse af, at Gud han havde sagt til mig, at hvis jeg vil videre opleve mere med ham, så må jeg ligesom lægge dem på hylden. Ligesom om, at hvad kan man sige, at det slørede mit syn for, hvad der skulle ligge fremad. Jeg ved ikke, om I helt fanger den her. Men jeg havde den her oplevelse af, da Gud han ligesom gav mig den her, men så okay, det gav mig en anden styrke til det her, og slippe de her ting her. Det er efterhånden mange år siden, men jeg skal ærligt indrømme, en gang imellem, så kan jeg stadigvæk gå og tænke, det kunne nu være fint, men jeg ved, jeg skal ikke røre ved det. En eneste gang, så var jeg bange for at sidde i saksen igen. Mindre værd, det synes jeg, det er en del sværere at bekæmpe. Fordi du kan ikke sådan ligesom sige, nu gør jeg det, eller nu gør jeg det ikke. Du kan ligesom lade være med at, det kan man. Man kan lade være med at tænde sin cigaret. Man kan lade være med at tage hænderne ned under dynen. Og den her slags ting. Men mindre værd, det er ikke så let altid lige at slippe af med. Jeg synes ikke altid, det er det allermest fantastiske at komme sådan et sted hen, som her at stå. Også selvom man måske synes, at man kan have det her kald, eller hvad man har.
Fordi at en gang imellem, så så oplever jeg, hvordan at omstændigheder, de tager mig på en lang rejse. Eller mine tanker. Og når jeg ligesom, hvad kan man sige, tillader, at de tager mig ud på den her rejse af landet og alt det, jeg ikke lykkes i. Og hvis jeg skal tage sådan et eksempel for mit eget vedkommende, en stribe af dem. Vi kommer til Unik for, jeg ved ikke, hvor mange år siden. Hvad siger du? Jo, det er jo snart over 10 år siden. Og vi oplever at komme til en fantastisk menighed med dejlige mennesker. Corinne og mig, der er nogen, vi først vi møder, og Christian og Brita, og Randy og John, og, vi, og en hel masse, som vi ellers også kender. Og på en eller anden måde, så har vi den her oplevelse af at komme til en menighed, som gradvis på en eller anden måde bliver mindre og smuldrer lidt. Undervejs så kom vi så ind og blev en del af lederskabet. Og det er næsten ligesom om, for mit vedkommende alt, hvad man kommer til et eller andet sted her med at gøre. Der er ikke rigtig noget, der er tilbage igen. Der var et Astrup Hotel, som jeg lige pludselig fik lov til at være formand for. Kort efter så lukkede det ned. Vi havde en café i Grænsted, som kørte fantastisk. Og vi prøvede virkelig på at få noget op at køre igen. Det kører heller ikke mere. Vi har besluttet os for, at vi vil starte en menighed i Grænsted. Det har vi også reduceret ned til ikke så meget. Vi har været meget, hvad kan man sige, beslut, som i forhold til det at give tien og de der ting. Det har vi også været. Vi har været i en situation, hvor vi har nødt til at lægge den på hylden. Og når først, at du er der, hvor du rigtig kan tage rejsen ind i det her sorte hul her, og virkelig fornemme alle nederlagene, så det tæller heller ikke godt på den der mindre værste ting der. Så har man virkelig ikke lyst til at stå nogen som helst steder, enten at befinde sig hjemme i sin mørke hule. Men det, som jeg har en oplevelse af i det her, det er så, at hos Gud, der er altid en returbillet. Det er ikke en one-way street, der er nødt til. Og uanset hvor meget jeg har tænkt om mig selv, og om hvor rigtigt nogle ting kan være, så er Gud altid der med den arm, som aldrig er for kort, hvis du ønsker at tage rejsen ud af det igen. Og I må ikke forstå, at jeg siger her, at laster og synd er helt i orden og ligegyldigt. Jeg tror på hellighed, og jeg tror på frihed, men jeg har erfaret, at det er kun Jesus Kristus, der kan give mig det. Og det er der ingen disciplin, der er stærk nok til at bringe mig derhen. Det kan ikke gøre mig ren, og det kan ikke gøre mig heldig nok til at træde ind foran Guds ansigt. Og der, hvor jeg prøver selv, der har jeg tabt. Og jeg oplever, at jeg taber gang på gang. Og selvom jeg synes, at jeg kan i mig selv være så god, fordi nu har jeg så i et stykke tid præsteret og undgå de her forskellige ting her, som et eller andet sted gør mig til uren eller uheldig, eller hvad du vil. Men det er ikke det, der gør mig heldig ind foran Guds ansigt. Det er kun Jesus. I Isaias 8:11, så siger Gud sådan her sidst i verset, at han ikke deler sin ære med nogen. Og der er en hemmelighed i at lære, at Gud han ikke deler sin ære med nogen. Og en del af den her løsning, det finder vi i Ordsprogenes bog, kapitel 25, vers 27. Og det er taget af en, ikke af den her oversættelse, det kan være, det står i den der. Nå nej, det gør det jo ikke, fordi det er gammelt testamentet. En af de første bibel på hverdagsdagen står der sådan her, at søge egen ære er en tung byrde. Der hvor vi tænker, at jeg ud af mig selv kan bringe mig ind i de her forskellige forhold, og gøre mig selv god nok til at stå ind i det, og den tjeneste og sådan noget. Det er en byrde, som er for tung for os at bære. Vi har alle sammen fået adgang ind for en Guds ansigt. Vi har fået tilbud om frelse og frihed og helbredelse. Og det er ikke kun os, der er her, men det er alle mennesker. Alle mennesker har fået det her tilbud. Og det er ikke kun dem, som ikke kender ham. Også for dem, som vi vil kalde for ikke Guds bedste børn.
Det er ikke på grund af vores afholdenhed eller vores fromme liv, men på grund af Jesus. I 1. Korinterne 1, vers 30, som vi har læst om tidligere her, så står der sådan her, at han har gjort os rene og hellige og fri. Inden her så står der om alle de her ting, at alt det, som gjorde, at Gud han ville kalde os, og alle de her ting, og at det, der gjorde måske, at vi var ikke så smart nok til at lade være med at tro på ham, var med til, at vi nu kunne tage imod Jesus, som har gjort os rene og hellige. Og jeg har den her oplevelse af, både for mit eget vedkommende og generelt for Kristi legeme, at det er en sandhed, som vi må virkelig gribe den her, så vi kan opleve at gå med oprejst pande ind i det allerhelligste. For det er vi i stand til, også selvom vi er faldet i en synd, eller vi måske ikke lige har levet det der helt vilde, hellige liv. Gud han er altid parat til at tage imod os, på grund af det Jesus han gjorde, fordi han har gjort os rene, han har gjort os hellige, og han har gjort os frie. Hvis du nu sidder og hører mig sige, at du kan gøre det, som det passer dig, så betyder, og det ikke betyder noget, så tager du fejl. Fordi det betyder noget. Vi var i Jordsprogene 25, vers 27 før. Hvis vi springer et vers længere ned, så står der sådan her, at den mand, der ikke behersker sig, jeg tillader mig at sige kvinde også, er forsvarsløs som en by uden ringmur. Jeg ved ikke, om I har læst den her bog af Rick Joyner, hvor han har han har fået syn fra himlen om, hvordan Guds hær er skruet sammen osv. Jeg synes, det er en fantastisk god bog. Og på et tidspunkt, så har han den her billede af fjenden som billede på, hvad kan man sige, en flok gribe, der flyver rundt og forsøger at simpelthen flyver hen og skider på den enkelte. Jeg ved godt, det ikke er et pænt ord. Og for dem, som, hvad kan man sige, det her, det ligesom falder på, og det ligesom rører ved dem, de kommer til at ligge ned. De har fuld udrustning og det hele, men de er tildækket i de her ekskrementer, som symboliserer blandt andet fordømmelse. Og for mit eget vedkommende, så har jeg ofte det her billede, også hvis vi er i en situation med lovsang, eller vi er i bøn, eller noget andet, noget, hvor vi ligesom har, hvad kan man sige, skal søge Guds ord for, Guds ånd for, hvad kan man sige, ord eller billeder eller noget. Jeg har rigtig tit det her billede af en kriger i fuld udrustning, med sværd og skjold og brynje og det hele, men som står sådan lidt klar til at vil gå ind i kampen, men som er overdænget af det her møg her. Og jeg har det her billede tit af, at Guds folk er en flok solide og seje krigere, men på grund af det her, så står de tit og ofte ikke distancen, fordi at den her fordømmelse er ind over dem. Så det her med at, hvad kan man sige, holde sig i skindet, eller holde hænderne over dynen, eller hvad du vil, det har en betydning. Fordi at så er du ikke som den her mand, som er, hvad kan man sige, uden en ringmur, uden forsvarsværker. Fordi så er der noget, du kan blive anklaget på. Det har intet at sige i forhold til din hellighed, i forhold til det, om du kan komme ind foran Guds trone eller ej. Men han har sagt, det handler om, hvor stor en platform der er for fjenden at skide på. Hvis I ligesom fanger den. Det at være hellig, det kommer kun et sted fra, og det er fra Jesus. Og derfor så kan vi komme frimodigt ind for hans ansigt. Og sådan et lille tip mere. Så det der med at komme ind foran Guds ansigt, det giver os en helt anden styrke til at kunne beherske os, han har sagt,
når vi står over for de her fristelser. Jeg har hørt det både i prædiken og ting og sager, og oplever det også selv, at der hvor jeg på trods af fejl og mangler fra mig selv af, alligevel går ind foran Guds trone. Også selvom jeg gør ligesom David, han siger engang imellem, min sjæl lå Herren, hvor du ligesom siger, som du skal du gøre det. Så oplever jeg, at Gud han giver mig den her frihed, og giver mig styrken til at tage de rette beslutninger. Og jeg tror, det er det, der har noget at gøre med det, og også at leve et helligt liv. Jeg har en sidste ting, som jeg oplever, at jeg er nødt til at sige også i den her forbindelse her. Og det er, at hvis du oplever, at du er stolt over, at du kan beherske dig. Jeg har selv været der, hvor jeg synes, at jeg har været Mr. King Tingeling, fordi jeg havde ligesom styr på tingene, ikke også? Og man har en tendens til at tænke, jamen jeg har på en eller anden måde større glæde af, eller ikke glæde af, men jeg har større ret til at være ind foran Gud. Jeg har større ret til at tale ind i menneskers liv osv. Eller at jeg er mere værd end andre. Hvis du har det sådan her, så vil jeg bare sige til dig, så er du på fejl kurs. Fordi hvis det her det er frugten, så er det skidt. I 1. Korinterne 1:31, og det er det sidste vers, som vi startede med at læse, så står det sådan her, hvis nogen vil rose sig, så lad ham rose sig af det, Herren har gjort. Og her i, der er det et citat fra Jeremias 9:24, det tillader mig også at læse det sådan her, nej, hvis nogen vil rose sig, skal han rose sig af dette ene, at han kender mig, og forstår, at jeg viser barmhjertighed og retfærdighed, og har behag i folk, der gør det samme. Nu ved jeg ikke, om det er i orden, men jeg har lidt den her oplevelse af, at der kan godt være nogen her, som har den her oplevelse af, at møget tynger dig. Og det tynger dig så meget, så du ikke rigtig synes, at du kunne rejse dig. Eller også forhindrer dig din frie færden. Så skal vi bede sammen med den her formiddag. Eller at det bringer dig derhen, hvor du tænker, at jeg er ikke værdig i mit kald på grund af de her ting her. Så kom også frem den her formiddag. Og jeg tænker, hvis du oplever, at du er der, hvor du oplever, at det er noget, du skal bekende, så gør det. Ikke offentligt heroppefra, men til den, som betjener dig. Hvis ikke, så er det også helt i orden. Gud, han ved, hvorhen du er i din proces og din rejse. Og du er lige så heldig som enhver anden på grund af Jesus. Der er kun én Gud, og han elsker dig. Og Jesus, han er hans bevis. For han har gjort dig ren, hellig og fri. Amen.